Velkommen til alle sammen. Det er en fornøjelse at se så mange. Jeg ved ikke lige, hvad der sker for min webcam. Ingen webcam i dag. Det er egentlig godt, hvad jeg bliver nødt til at genstarte streamen. Det kan fucking godt være, jeg bliver nødt til at genstarte streamen. Skal jeg virkelig genstarte den lort? Ja, jeg bliver nødt til at genstarte streamen. Hæng på! Jeg har lyst til at spille en kamp nu. Vi er kommet i division 9, vi rykker op sidste sæson. Online sæson her. Spil kamp. Ja, vi prøver at spille nu. Vi prøver at spille nu og se hvad der sker. Jeg er blevet lidt bedre til selve spillet siden sidst. Jeg er begyndt at slå Getvi også nu, når vi spiller mod hinanden. Han skylder mig faktisk en 50'er. Vi så lavede et vedmål i går. Det havde jeg nok lykkeligt glemt, men det havde jeg ikke. Uish! Den bliver ellers rettet af. Kom nu ind over, drenge. Jeg ligger op! Uish! Målmand er langt ude. Han er godt nok presset nu. Det er det, jeg er bedst til, det her possession. Altså mange afleveringer og sådan noget. Og så er skuddet nu! Nej, kus i skud, mand! Så får der med at gå, fitten. Og ja, til den nye bror derude. Jeg råber sgu lidt, fordi jeg går pisse meget op i fodbold her. Jeg kan råbe lidt, så hvis man ikke kan holde sig det, at jeg lige råber lidt en gang imellem, så I skulle komme på den forkerte stream. Fuck, mand! Jeg skulle have slået 2-1 nu! Jeg spiller pisse godt! Hvad? Ja, jeg målspark. Rolig. Lad den gå ud, mand! Pissegodt spil. Den der kombinationsspil fungerer. Der er en Janusaj baglinjen. Er der nogen derinde? Ja! Ja, der er ikke nogen! Satans! Tak for sommerfest der. Drøn. Det er en kontaktsport. Jeg kan ikke klare det, når de får sådan et frispark der, når jeg ikke rører dem. What? Prøv at se! Min modstander gik ud. Hvem vinder så kampen? Det er KKLF. Burde du gøre med 3, så burde du putte på 3 point. Ja, ikke også, men den står til, at han vinder 1-0. Og så får jeg også, det tæller som et loss også ude i, det er jo pisse irriterende. Han er holderen 74. Han har faktisk, han har jo godt hold, ikke også jo. Der er offside, ja, jeg ved det godt. Han er ikke offside dog. Uish! Og ham herovre, han er altså lynhurtig, vil jeg lige sige. Danny Rose, mine damer og herrer. Oh, baglinjen. Ind over, uish! Der er mange, der skriver til mig, at de nye følgere er herinde. Eller du råber jo. Nej, dommer! Ja! Ja! Og jeg mangler ikke ret mange point. Jeg mangler 4 point eller sådan noget for at rykke op i næste division. Hvad siger I til det, drøn, drenger og piger? Kan vi lige få noget fucking drøn i den chat, eller hvad? 1-0 her! 2 minutter! Jeg giver ham allerede stød! Læg med det! Kæft det drøn! Ej, det er skidt spillet. Kom nu, det lækker også nu. Fix! Du har mistet forbindelse til... Er det min skyld, at det lækker der? Taber jeg den kamp, er det min skyld? Et drøn! Uish! Målmanden derinde er forvirret og sådan noget. Svinderi, dommer! For nu styr på den her kamp! Jeg var helt op at køre, som du kan se. Det er den sidste. Jeg har rykket op. Oprykningsfesten er afholdt. Vi mangler bare det fucking mesterskab, drenge. Vi skal have 3 point. Ja! Ham der, han er underlig! Hvorfor kan han ikke... Kusår! Rolig, ja. Nej, nej, kom nu væk med den, kom nu væk med den. Hvorfor skulle det ligge med? Jeg kan ikke klare det. Jeg kan simpelthen ikke klare det, hvorfor den ikke bliver blevet kyldt ud af kommunen. Prøv at se det. Kluder, mor. Det er ham her, der skal score. Det er Iliana. Iliana! Iliana! Nej!
Song. Og han har masser af kræfter. Du går bare mod mål, Song. Song long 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 ding dong. Straffe! Straffe, drenge! Svinderi! Ja! Hvor var den pil hen? Sådan, at jeg scorer. Hvor var pilen hen? Den kunne jeg ikke se. Kunne I se pilen? Rashford igen. Dommer får kontrol over det. Hurtig frispark. Løb nu i dybden. Er de mongoler nogle gange? Nej, nej, det er den største joke. Forstyr holdet! Det er til krig! Fuck, hvor er det klamt ham der holder ham ind på midten og fucking... Hvorfor kan de ikke finde ud af at spille i dybden også? Hvad er deres problem? Står de fucking piller busmand ind i midten derinde? Fuck, jeg er sur lige nu. Uff! Ligger godt. Straffe! Straffe! Mesterskabet! Svinderi! Ja! Sådan, drenge! 4-3! Sådan! Fucking kamp! Fucking kamp, mand! Mesterskabet! En følelsesmæssig rutsjetur, vi har været ude på, drenger og piger. Vi fucking rykker det mesterskab alligevel. Wow! Fuck en rutsje, mand! Fuck en rutsjetur! Følelsesmæssig rutsjetur! Fuck en rutsjetur! Hold da kæft, drenge! Ej! Indkast, puha! Sådan! Mesterskabet, tak for det! Læg med det!